slutkampene om verdensmesterskabet. Østrig er i pulje med Vesttyskland, Chile, Algeriet og østrigernes sidste kamp, inden det går løs i Spanien, var kampen i aftes mod Danmark på Wiener Prater Stadion. Det var kun den tredje landskamp mellem Østrig og Danmark, og vi har aldrig vundet. De 14.000 tilskuere fik en livlig optakt på kampen. Der er kun spillet 3 minutter, og østrigerne i hvide trøjer er i angreb. Det er bakken De Georgi, der slipper helt fri efter en aflevering fra Baumeister, og med et fladt skud udplacerer han Ole Kvist i det danske mål 1-0 til Østrig. Det var lidt af en chokstart for danskerne, og i langsom gengivelse fornemmer man, hvordan det danske forsvar på det nærmeste tager sig en lille lur. Prøv at følge her. Først Baumeister finder De Georgi, og med venstrebenet placerer han bolden i målet. Men Danmark havde dog også et par forsøg i første halvleg. Vi skal se et af dem. Først Jens-Jørgen Bertelsen, så Frank Arnesen, og efter et par glimrende træk spiller Frank Arnesen Preben Elkjær helt fri, men ligesom i et par andre tilfælde blev der afsluttet alt for dårligt. Frank Arnesen var sammen med Ole Madsen og John Sivebæk blandt de bedre på det danske hold, og målmand Ole Kvist kunne ikke lastes for det østrigske mål. Efter 6 minutter har Østrig hjørnespark. Der er igen lidt tøven i det danske forsvar, men i sidste fase redder overliggeren for Danmark. Det blev ved 1-0 ved pausen, og desværre faldt kvaliteten betydeligt i anden halvleg. Her havde Danmark Flemming Christensen fra Lyngby med i stedet for Preben Elkjær. Østrig havde fået nummer 13, Jurtin, på banen. Og det er netop Jurtin, vi skal se i et gennembrudsforsøg i kamp med Ole Madsen. Skuddet fra Jurtin går der lige forbi det danske mål, hvor Ole Kjær i de sidste 12 minutter afløste Ole Kvist. Det blev ved 1-0 til Østrig. Årets sidste fodboldlandskamp spilles her på Stade Municipal i Luxembourg, og det er samtidig Danmarks anden kamp i kvalifikationsgruppe 3, hvor Danmark og Luxembourg sammen med England, Ungarn og Grækenland kæmper om den førsteplads, der giver adgang til finalerunden om Europamesterskabet i Frankrig i 1984. Danmark spillede jo som bekendt uafgjort 2-2 med England for 1,5 måned siden, og lad mig sige med det samme, at alt andet end en dansk sejr i aften vil være en eklatant fiasko. Luxembourg har ikke vundet en landskamp siden 1972, hvor Tyrkiet blev besejret, og så kan man ellers kun prale af et uafgjort resultat 1-1 mod Sverige i 1977. Så det bør blive et dansk succes. Men vi skal ikke glemme, hvordan vi i fjor havde det største besvær med at besejre netop Luxembourg med 2-1, efter at have været bagud med 0-1 ved pausen. Vores spillere har forhåbentlig lært af denne forskrækkelse. Har vel næppe mere end omkring 2.000 tilskuere her på stadion, men til gengæld skal de nok få lejlighed til at høre fra en dansk koloni, der består af vel omkring 200 tilrejsende danskere, som forhåbentlig kan være med til at opmuntre Danmark, der i dag spiller i hvide trøjer og røde bukser, til sejr. Danmark stiller med 8 udenlandsprofessionelle på aftens hold. Kun Ole Kvist, målmanden fra KB, Per Røntved, anføreren fra Randers Freja, der i aften spiller sin landskamp nummer 75 og altså jubilerer, og det er samtidig hans afskedskamp. Og her i billedet med nummer 10, Preben Elkjær, og ved bolden Lars Bastrup fra Hamburger Sportsverein. De to, der ikke var med i den sidste landskamp mod Tjekkoslovakiet, hvor vi skuffende tabte dem 1-3. Og lad os håbe, at de kan være med til, at vi vinder denne landskamp. Danmark altså skal angribe fra højre mod venstre mod Luxembourg, der spiller i blå trøjer og hvide bukser. Her anfører Per Røntved. Med nummer 2 er det Ole Rasmussen. Og så nummer 8, John Lauritsen. John Lauritsen, der havde vanskeligt ved at få fri fra sin spanske klub, Espanyol.
men Dansk Boldspilunion troede klubben med et bødekrav på omkring 180.000 kroner, hvis man ikke gav John Lauritsen fri til denne kamp. Og så turde man ikke andet og sende John Lauritsen afsted til Luxembourg. Espanyol spiller nemlig også i aften i den spanske turnering. Vi må håbe, at det danske forsvar gør det bedre end tilfældet var mod Tjekkoslovakiet, hvor især Søren Busk havde en meget uheldig første halvleg. Det er Lars Fastrup inde på midten, rykker Frank Nedkær. Og den franske dommer dømmer modspark. Det er uforståeligt, synes jeg nok, og Lars Fastrup protesterer der også. Dommeren hedder Gérard Piqué, og altså fra Frankrig, ligesom de to linjevogtere, Joël Guinou og Jean-Claude Sviroc. Morten Olsen. Det bliver rødt ved. Med nummer 7, Morten Olsen. John Lauritsen, og så kommer Frank Nick her. Og frispark. Det er taget på Frank Nækær. Og lad os så se, om ikke Søren Lerby kommer med frem for at sparke. Det er Søren Lerby med nummer 6, der står ved bolden nu. Det vil være skønt med en god dansk start og eventuelt et mål inden for de første minutter. Så kommer Søren Lerby. Jes Mosen. Der er markeret for målspark. Jeg tror, der var mange, der troede, at dommer Piqué fejrede på strafsparksletten. Luxemburgs målmand Møs, den mest rutinerede. Det er hans landskamp nummer 53, og han er anfører på holdet. Også holdets ældste spiller, 34 år. Med nummer 3 hos Luxembourg er det Hubert Meunier. Og her i højre side, Guy Hellers. Med nummer 8, Langers. Jeg har godt set det, Iben Nielsen. John Lauritsen. Så er det Morten Olsen, der hjælper til. Lerby helt i højre side. Godt spillet, så Lerby. Så kommer Præm Lettekær, så skal det være der. Og så kommer Lars Gastrup. Der var Luxembourg heldig. Redet på selve målstregen. Der burde Præm Lettekær nok have scoret. Og så kampens første hjørnespark. Det er Jes Mosen, der er trukket ud for at sparke. En af skruet bold. Godt taklet, Elkær. Ivan Nielsen.
Og så Lars Bastrup, godt spillet Ivan Nielsen. Men også en god takling af Kiko Ruhmann. En af de fem udenlandsprofessionelle luxemburgere hentet hjem til denne kamp. Og igen Jesper Olsen, John Lauritsen, så kommer Ole Rasmussen. Ja, frisk forsøg. Ole Rasmussen har scoret et enkelt mål på det danske landshold tidligere i en landskamp mod Cypern. Med nummer to er det Giris. Vi skal nok mest lægge mærke til Luxemburgs nummer 6, Guy Hellers, og nummer 7, Carlo Weiss. To talentfulde midtbanespillere. Det er netop Hellers. Han er kun lige blevet 18 år. Søren Lerby. Billedet er berømtet til Lerby. Ja, den kan Lars Bastrup ikke nå. Og det må siges, det er et meget stærkt landshold, vi stiller med. Selvom vi har afbud fra Jens-Jørgen Bertelsen, der har brækket tre tæer. Og så også fra Michael Laudrup, der ikke kunne afse tid på grund af sin skolegang. Spiller så Elkær igen. Morten Olsen. Ja. Hellers laver frispark. Jesper Olsen. Herlig lille dribler, og så ind i straffesparksfeltet. Kommer Lars Bastrup inde på midten. Er Elkær klar? Og tredje danske hjørnespark. Luxemburg har ligesom Danmark spillet en enkelt kamp i kvalifikationsgruppen. Har tabt her på dette stadion til Grækenland med 0-2. Det er John Lauritsen. Helt over til Elkær. Lerby, Søren Busk kommer til, Jesper Olsen. Så ja, folken lige ved at smutte igennem til Jesper Olsen. Så er det Hellers. Giris. Med nummer 5 er det Roman. Der er Per Rønved, der rykker Preben Elkær i venstre side, og Rønved ind på midten. Det er Langers. Ja, danskerne markerer dejligt tæt i øjeblikket, så er det Elkær, der er ved at slippe igennem. Og Bastrup, lige lidt for højt til Bastrup. Spørgsmålet er, om Preben Elkær ikke skulle have forsøgt selv, selvom vinklen var lidt spids. Det
målmand. Møs spiller for mesterholdet her i Luxembourg, Avenir Becken. At Luxembourg har respekt for det danske hold. Det er en mini-put-nation fodboldmæssigt i forhold til Danmark. Sidst Luxembourgs landshold har scoret et mål, var netop mod Danmark i fjor. Det er Lerby. Elke og Lars Bastrup er inde på midten. Spillet knap 12 minutter, og det er absolut danskerne, der har haft initiativet og en meget stor chance efter 5 minutter ved Preben Elkjær. Det er Ivan Nielsen. Han virker dejligt bevægelig, John Lauritsen. Det er Ivan Nielsen. Så er det Søren Busk. Per Røntved. Han kunne næsten unde Per Røntved en sejr i sin afskedskamp. Det er Benny Reiter, og i højre er det Hellersmann, bolden løber fra ham. John Lauritsen skal jo faktisk overtage Jens-Jørgen Bertelsens plads. Og er begyndt godt. Se, der er Morten Olsen og så Elkjær. Jesper Olsen er fri helt i venstre side. Og så Elkjær forsøger selv. Nummer 9 er det Gilbert Dresch. Ole Rasmussen. Bastrup. Lauritsen. Du er godt spillet, Lauritsen, til Bastrup. Men også en god redning af Jean-Aude Nøs. Det er igen Jesper Olsen, der er trukket ud for at sparke hjørnesparket. Så er det Søren Busk. Ja. Skal han presses? Weiss. Godt bakspiller Ole Rasmussen. Og så lille Jesper Olsen.
Så kommer Morten Olsen. Her. Og Jesper. Der er frispark. Og så fløjtet. Den ligger lige til, at Søren Lerby kan sparke med sit venstre ben. Det er disse frisparksituationer, at landstræner Sepp Piontek har arbejdet meget med. Lad os se, hvad John Lauritsen og Søren Lerby finder ud af. Forløbig Søren Lerby. Det er syvende gang, vi møder Luxembourg, og vi begyndte med at spille to gange uafgjort, og så har vi vundet fire gange. Det er bakken Gires. Carlo Weiss. Og taklet af Rønved. Så er Jesper Olsen fri i venstre side, og Preben Elkær kommer også ind på midten. For Lars Bastrup her. Elkær, godt spark af Preben Elkær, og nyt dansk hjørnespark. Denne gang trækker Søren Busk med op, men først her Elkjærs skud. Det er Sposen. Søren Busk er blevet op i Luxembourg Strasbourgsfelt. Det er John Lauritsen. Er bag mål. Luxembourg har 6 af de spillere med, der spillede mod Danmark den 1. maj sidste år. Det er målmand Møs, det er Gires, det er Meunier. Det er nummer 11, Di Domenico, og det er Carlo Weiss, og så er det Langers. Bastrup. Ole Rasmussen. Godt spillet af John Lauritz til Søren Lerby. Og vi kommer så der. Stor chance til... Jeg tror, det var Ole Rasmussen, der var helt fremme. Ja, de virker lidt rystede i forsvaret hos Luxembourg. Lad os så håbe, at de danske angriber kan udnytte det til en scoring. Der er foreløbig spillet 20 minutter, og altså fortsat 0-0. John Lauritsen. Morten Olsen er alt for rutineret til at lade sig snyde af Robert Langers. Så er Søren Busk fri i venstre med en aflevering for lang.
Jes Olsen. Og så laver Mønje Frisbak. Der er ikke højde nok på Jes Olsens indlæg. Og så opstart. Olsen rykker. I venstre side. Så kommer bakken Iris. Skal der passes på. Men godt taklet af Ivan Nielsen. Ja, det er faren, når man har så meget spil og presser hele tiden, så opstår muligheden for et farligt kontraangreb. Og første hjørnespark til Luxembourg. Ja, det er rart at have Ivan Nielsen nede bagi. Han er meget stærk i hovedspillet. Spiller til daglig i Feyenoord, der fører den hollandske æresdivision. Morten Olsen. Søren Busk. Ja, der bliver lavet frispark mod Søren Busk. Godt spillet til Jesper Olsen. Og offside mod Jesper Olsen. Buster lavede frispark mod Reiter. Reiter med nummer 10 her. Reis. Hellers. Det ligger godt. Nu er Ole Fisk. Og det var Ole Rasmussen, der måtte give hjørnespark. Ivan Nielsen. Det er Lerby, der overtager.
gift til Bastrup. Ej, det er for svært. Spiller John Lauritsen. Kom så, Elkjær. Ja, der er tradition for, at Elkjær scorer mod Luxembourg. Scorede både i fjor og i 1980. Derby. Næsten alle spillere er på Luxembourgs banehalvdel. Vi skal nok passe på, at det ikke bliver for kompakt. Det kan blive svært at komme igennem. Her er John Lauritsen, Morten Olsen. Så Elkjær. Ja, det er Ole Rasmussen og så Søren Lerby. Og Søren Lerby appellerer for straffespark. Og der er også støm sat ud til. Dommer Bigé markerer, at der har været hånd på bolden. Herefter 28 minutter spil. Straffespark til Danmark. Og det ser ud som om, det er Søren Lerby selv, der skal sparke. Lad os håbe, han gør det bedre, end Jan Mølby gjorde det i den sidste kamp. Ja, der produceres kraftigt. Så det er ikke rigtig gået op for Luxembourg spiller endnu, at der er den straffespark, men det er i hvert fald en kendsgerning. Og Jan Mølby misbrugte jo et straffespark i kampen mod Tjekkoslovakiet, og nu skal dommer ud og konferere med sin linjevogter, og lad os se. Jeg håber da ikke, at han ændrer kendelsen. Han må da have bedre mulighed for at se det end linjevogteren, i hvert fald i denne situation. Nej. Straffesparket er en kendsgerning. Må vi krydse fingrene fra Søren Lerby. Sikker scoring af Søren Lerby, der hermed har scoret sit 6. landskampsmål. Og 1-0 til Danmark. Og målmand Møres går endda før tiden. Ja, der er vilde protester hos Luxembourgs spillere. Det er Hubert Meunier, der ville have været op og snakke med dommeren, men Benny Reiter kommer til at fraråde det på det kraftigste. Men 1-0 til Danmark er en kendsgerning, og lad os håbe, det kan give lidt mere ro over det danske spil. Vilde protester ned mod den franske dommer. Men her. Kendsgerningerne i hvert fald. John Lauritsen.
kan måske høre de danske tilskuere. Det er et herligt fodboldvejr. En rimelig temperatur og banen i god stand. Så er det John Lauritsen. Elkær. Lerby. Morten Olsen. Ja, det er nok rigtigt, vi skal forsøge at åbne spillet lidt mere. Ivan Nielsen. Vi passer på. Der kommer ikke rigtig nogen vejen i øjeblikket, så rykker Søren Busk. Godt set af John Lauritsen. Ja, god lille dribler, så Jesper Olsen. Det er ligesom Jesper Olsen sløser en lille smule med sine afleveringer. Er ikke præcise nok. Spillet er Rønved. Kæmpe frispark og advarsel til Robert Langers. Jeg synes, det er helt korrekt. Lars Bastrup. Og Elkær. Godt hættet, ellers i en svær position. Svær vinkel lå bolden i. Og alligevel fik Preben Elkær hættet. Og se her. Lige udenom. Jeg synes næsten, man har på fornemmelsen, at Preben Elkær skal score i denne kamp. Her er en fri venstre side. Der er den på det danske hold i aften, der har scoret flest mål.
nemlig 17. Hey, hvor han takles. Og det var denne gang af nummer 6, Guy Hellers. Ja, de er tydeligt irriteret, spillerne fra Luxembourg i øjeblikket. Jesper. Svært. Der er kun John Lauritz med helt over i højre side. Langers. Hellers. Reiter. Nosen. Og igen en lidt tysket aflevering fra Jesper Olsen. Og så er det Jesper Olsen igen. Der er offside, der er ikke vinket. Utroligt, der ikke er vinket mod Lars Bastrup. Mangler nogen ude på venstre fløjen i øjeblikket. John Lauritsen. Jeg synes ikke, det danske spil virker overbevisende nok. Godt forsvarsspiller Ivan Nielsen. Morten Olsen. Og så Elkær. Helt i venstre kommer Søren Lerby, men også Lars Bastrup her. Arbejdsområde, at den unge Guy Hellers har med nummer 6 der. Så skal man passe på. Ole Kvist, den ene af de to hjemlige spillere, som det jo ikke er gået så godt for i turneringen. Ole Kvist er rykket i 2. division sammen med KB, og Per Røntved er rykket i 3. division sammen med Randers Freja. Men lad os så da i stedet håbe på lidt succes på landsholdet. Morten Olsen, der arbejder. Elkær lige har godt nu. Godt træk af Elkær. Men bolden har været over baglinjen. Han mister lige akkurat et skridt, da han takles.
Ja, det danske forsvar virker forpasselig i øjeblikket. Det er Bastrup. Dækker sin bold godt, og så er Elkær fri i venstre. Det kniber med at tæmme bolden. Og det hælder. Ja, det er Morten Olsen. Men Ivan Nielsen er på plads inde på midten. Jesper Olsen. Så rykker Lerby, var det. Igen en dårlig aflevering af Jesper Olsen. Der jo ellers fik lidt af et gennembrud, da han udlignede til 2-2 i allersidste minut i kampen mod England den 22. september. Så er det Clemens. Bastrup. Godt spillet her. John Lauritsen. Og et godt træk. Og Danmarks 6. hjørnespark. Stort set alle sammen fra højre side. John Lauritsen. Jesper Olsen. Og nyt hjørnespark. Der mangler et minut af første halvleg. Og vi kan nå endnu et hjørnespark. Ivan Nielsen er med fremme. Også Preben Elkjær, man kan ikke rigtig komme til. Preben Elkjær bliver liggende op i strafsparksfeltet. Kalder på assistance. Det så ud som om han trådte forkert, da han gik efter bolden. Ham kan vi nødig undvære, synes jeg, helt fremme. Men okay, vi har Claus Berggren siddende på udskiftningsbænken. Claus Berggren, der jo har stor succes i italiensk fodbold, og som er topscorer med 5 mål for klubben Pisa. Og det ser slemt ud med Preben Elkjær. Det er læge Rasmus Bak Andersen og massør Dur Jonsson, og så holdleder Kai Johansen. Og i øjeblikket er Claus Berggren ved at tage overtrækstøjet af nede ved dansk udskiftningsbænk. Og landstræner Sepp Piontek er allerede klar til at få ham på banen. Tiden er udløbet på mit stopur, så spørgsmålet er, om Claus Berggren i det hele taget kan nå at komme på banen. Nej, det kunne han ikke. Her lyder dommer Gerard Piquets fløjte for de første 45 minutter. Danmark er altså foran med 1 mål imod 0. På målet scoret af Søren Lerby efter 29 minutter på straffespark. Og jeg synes, det selvfølgelig er fortjent dansk føring, men uden at det danske spil har virket alt for overbevisende. Vi har presset og haft det meste af spillet, men der har manglet slidt og fæson i store dele af de første 45 perioder. Lad os håbe, det kommer i anden halvleg. Og
Og vi har gjort pausen lidt kortere end den reelt er. Den har været reelt 15 minutter, men vi er klar allerede nu med anden halvleg. Og vi har fået Claus Berggren på banen i stedet for den skadede Preben Elkær, og det bliver således Claus Berggrens fjerde landskamp. Der er ikke foretaget udskiftninger på Luxemburgs hold. Hellers. Gires. Så er det Dresch. Og herude i venstre side. Er godt taklet af John Lauritsen til indkast. Og det er med nummer 9, Gilbert Dresch. Og et nyt indkast, og det er igen Gilbert Dresch. Så er en bus, der kom til. Skal vi passe på ind på midten. Er der to spillere fra Luxembourg, næsten helt fri, men her kom så Ole Kvist til. Der har jeg hørt i pausen og diskuteret meget omkring det straffespark, som blev tilkendt Danmark. Der var ikke rigtig nogen heller af de danske spillere, der havde lagt mærke til, at forsvarsspilleren fra Luxembourg havde taget hånden til hjælp, men der var ingen tvivl om, at det var det, dommer Biguet markerede for. Med nummer 3, Ivan Nielsen. Kommer Morten Olsen med nummer 7. Lars Bastrup har kun Claus Berggren inde på midten i øjeblikket. Lærby, Jesper Olsen, Berggren, John Lauritsen, Morten Olsen. Godt gået fri af Morten Olsen. Så er Ole Rasmussen ellers med helt fremme. Kommer John Lauritsen. Markeret for målspark. Benene på Langes. Og så Jesper Olsen, og Berggren rykker ind på midten. Uha, Jesper Olsen. Jeg synes ikke, han har haft en heldig dag i dag. Eller aften, skal man måske nærmere sige. Og så er det Benny Reiter, der bliver behandlet på banen. Spiller til daglig Saarbrücken. Hans landskamp nummer 22. Ser ud til at være klar igen. Med nummer 4 er det Johnny Clemens. Og jeg synes, John Lauritsen her med nummer 8 har arbejdet godt i dag.
Mosen og så Berggren. Olsen er ikke frem foran Gires. Han slider bragt i det nede i det bagerste forsvar. Søren Busk er vældig opsat på at revancere sig for den dårlige præstation mod Tjekkoslovakiet. Så er det Søren Lerby. Han har Berggren inde på midten, og Bastrup kommer susende. Og hjørnespark. Her fører vi i hvert fald klart 9 mod 2. Hvad vi så ellers kan bruge det til. Det er Jesper Olsen, så denne gang sparker fra venstre side. Ivan Nielsen er med fremme. Og Morten Olsen. Godt hættet af Morten Olsen, men også en glimrende redning af Møs. Og mens vi ser det igen, så har Jesper Olsen allerede sparket det nye hjørnespark. Ivan Nielsen i luften. Kommer John Lauritsen til. Ja, frisk forsøg. Men svær bold at sparke på. Kommer højt op fra. Og i mellemtiden så er der vinket fra offside. Ved. Hans rekord på 75 landskampe vil formentlig stå i mange, mange år. Og jeg synes, en god repræsentant for en rekordindhæver, Per Røntved. Bastrup. Ikke har spillet en helt stor rolle i denne kamp. Klaus Berggren igen. Morten Olsen. Vi passer på. Det er Domenico. Reich. Der er ikke vinket på offside mod Langers. Og igen, og så er der scoret. Det var nummer 11. Det er Domenico. Her efter 8 minutter spiller anden halvleg. Udligning til 1-1. Uha, uha, uha. Der er alt for meget tid og plads. Første omgang fik Ivan Nielsen ellers blokeret, og her så målscoreren, 27-årige Minico. Og det er altså første gang, at Luxembourgs landshold har scoret, siden de scorede mod Danmark i fjor, den 1. maj. Søren Lerby, Lars Bastrup og Claus Berggren på midten. Ja, der er vist fløjtet, ja. Der ville
Luxemburger, der har fordelsreglen taget i anvendelse. Men fløjtet fra frispark. Ivan Nielsen, Søren Lerby, fra i venstre, men afleveringen er ikke god nok. Ja, der er almindelig utilfredshed hos tilskuerne med den franske dommer. Men i denne situation stod han godt placeret. Berggren i luften. Kommer John Lauritsen. Berggren. Og så Bastrup. Ja, ellers et godt indlæg fra John Lauritsen. Nu er svær aflevering fra Søren Busk. Og det var Søren Busk, der nærmest underløb den. Spiller nummer 10 var det. Benny Reiter. Uafgjort resultat er absolut ikke nok for Danmark. Vi skal vinde over Luxembourg for at gøre os håb om at kunne gøre os gældende i gruppe 3. Så Lerby. Og så Lars Bastrup. Ja, bolden ligger bag ved Berggren. Ole Rasmussen. Jesper Olsen har vinket fra offside. Men fordelsreglen taget i anvendelse. Så Jesper Olsen. Ja, godt. Gået fri. Der bliver ellers lavet frispark mod ham. Skal der afleveres? Skal skydes Berggren. Og denne gang John Lauritsen ud for at sparke i hjørnespark. Lerby, Ole Rasmussen. Ivan Nielsen, Ole Rasmussen så første gang. Det skal være der. Er godt gået ned af målmanden. Møs. Og så er det med nummer 9, Gilbert Dresch. Og bagfra styrer der Hellers frem. Også her med nummer 11, Dominico. Og han får frispark. Og med nummer 7, Carlo Weiss, der sparker. Har vinket fra offside. Landstræner Sepp Piontek har udtalt inden denne kamp, at hvis Danmark ikke vinder, så kan man forvente, at vores chancer for at vinde kvalifikationsgruppe 3 er spildt. Og så kan man også forvente flere udskiftninger på det danske hold. Nogle af de ældre spillere, Per Rønved, der jo allerede har meddelt, han holder op, men også spillere som Søren Busk og
Ole Rasmussen, Morten Olsen vil være i farezonen. Men det er jo klart, at hvis det bliver dansk fiasko her, så må træner Sepp Piontek også tage sin egen stilling op. Det er jo trods alt ham, der har ansvaret for udtagelsen også af dette mandskab. Ivan Nielsen. Men nummer 9, Walter Dresch. Gilbert Dresch er det. Gires. Et skål, Rasmus, bag ved dig. Ja, der kom Dresch netop. Spil af Ole Rasmussen. Luxemburgs forsvars- og midtbanespiller sidder meget tæt på danskerne i øjeblikket. Takler næsten inden de danske spillere har modtaget bolden. Det bliver rønt ved. Berggren. Godt gået fri. Trækket lidt for langt. Søren Buster reddede situationen denne omgang. Forsvarsspil af Meunier. Ivan Nielsen jagtes af Dominico, målscoren. Lauritsen. Morten Olsen. Det er et forsvarsspil. Så er det Hellers. Bastrup.
Søren Lerby. Placerer sig ikke rigtig inde på midten. Piontek også. Jan Mølby siddende på bænken. Måske en mulighed, hvis det ikke rigtigt kommer til at gå bedre med det danske spil. Morten Olsen. Bastrup. Lerby. Så er Jesper Olsen. Og så skal det være der, ja, bolden er nettet. Jeg tror, det var Claus Berggren, der lige nåede at få hovedet på, inden den var i mål. Men i hvert fald et godt skud fra Jesper Olsen først, som Møres ikke rigtig fik bokset væk. Og i stedet kom Claus Berggren til, og altså 2-1 til Danmark efter 21 minutter. Ah, bolden er ved slippe inde, før Berggren kommer til. Berggrens første landskabsmål. Og så gælder det om at holde fast. Vi skal fortsætte med at spille aggressivt. Vi har Luxembourg rystet lige i øjeblikket, synes jeg. Rasmussen, Lauritsen er fri i højre, kommer her. Ja, det kommer Roman først til. Det er kendskærningen. 22 minutter, 26 sekunder spillet. Stillingen 2-1 til Danmark. Stort frispark af Søren Lerby, og jeg tror, han må indkassere en advarsel. Obstruere meget groft. Ja, advarsel til Søren Lerby. Jeg synes, det er i orden. Kigger slet ikke efter bolden, men vælter sig umotiveret ind i spilleren fra Luxembourg. Lidt unødvendigt, synes jeg. Det har det hele taget været en lidt hård kamp. Mange frispark, og man skåner absolut ikke hinanden. Ja, den gjorde af. Men jeg tror, at Meunier er klar igen. Inden en dårlig aflevering fra Jesper Olsen. Men det er et godt træk. Og nyt dansk hjørnespark.
John Lauritsen. Søren Lerby. Bortset fra målet for straffesparket, synes jeg, at Søren Lerby har haft en lidt dårlig dag. Sammen med holdkammeraten Jesper Olsen fra Ajax. Nummer 7, Carlo Weiss. Nummer 8, Langers. Weiss igen. Hellers. Ivan Nielsen, Berggren, Jesper Olsen, Gilbert Dresch, Langers, en grim skud, og det var lige før, at Ole Kvist kapten for fødderne af Dominico. Og i øjeblikket er Luxembourg ved at gøre klar til en udskiftning, og det er netop målscorer Dominico med nummer 11, der forlader banen og erstattes af nummer 16, Manu Scheidler. Der er en god lille midtbanespiller, Carlo Weiss. Ham og nummer 6, Guy Hellers, absolut haft deres store andel i, at Luxembourg i perioder har haft et meget godt tag i midtbanen. Så fik Ole Rasmussen et skrub, men er klar igen. Ivan Nielsen. Så Lauritsen. Bastrup og Lauritsen. Taber et skridt. Reiter. Gires. Langers. Og Jørnesbak. Luxemburgs tredje. Danskerne har absolut ikke vist den autoritet i spillet, som man havde forventet. Ja.
Gire selv over i venstre side. Og nyt hjørnespark. Det er kun Lars Bastrup, der står op ved midterlinjen. Alle øvrige danske spillere nede i eget strafsparksfelt. Det er Morten Olsen, der fik hættet væk. God takle her. Berggren utaber bolden. Langers. Og så kommer Berggren glimrende med tilbage. Har været flittig her i anden halvleg. Så er det Jesper Olsen igen. Ja, de er hårde ved ham. Og det er Gires, der konstant er tæt op af Jesper Olsen. Carlo Weiss. Og se der Morten Olsen. Denne gang var det Gires, der vinder duellen med Jesper Olsen. Skal passe på. Ja, det var reserven. Scheidler, der ikke rigtig fik ramt på bolden. Forsvarsspillere her, Per Røntved, har... Det er ligesom, de ikke rigtig tør noget. De kan risikere. Søren Buster med frem i venstre side. Det kan Berggren ikke nå. Det danske spil hænger ikke ordentligt sammen i øjeblikket. Ja, Ole Rasmussen rutineret. Det bliver til hjørnespark. Og det er med nummer 10, Benny Reiter, der trækker ud for at sparke. Der mangler lige godt 10 minutter. Mærke John Lauritsen, Berggren, Bastrup. Ja. Han arbejder og slider godt i det, John Lauritsen. Har absolut fyldt den plads ud, som Jens Jørgen Bertelsen plejer at spille på bedste vis.
har ikke haft rigtig støtte af især Jesper Olsen på midtbanen. Det er Carlo Weiss. Så der er et stort hul i højre side. Det er Bakken Gires. Bastrup, men han er helt alene. Så kommer Berggren styrtende og John Lauritsen. Berggren er inde på midten, og helt i højre kommer nu Morten Olsen. Ja, udmærket spillet af Lars Bastrup. Men der sker for lidt ind i strafsparksfeltet. Det danske hold gået delvis til stå. Ellers skal Lauritsen tage hånden til hjælp. Så var det Søren Lerby, der kom til. Og Jesper Olsen er fri i venstre. Ja, godt træk. Han har Berggren med. Der er Bastrup helt i højre. Uha, han vælger det forkerte. Kæmpet af Søren Busker, så Ivan Nielsen, men farligt spil. Et direkte frispark er der dømt, og så vil Luxembourg igen skifte ud. Og det er Benny Reiter, der har forladt banen, og han erstattes af nummer 13, Romain Scheiner. Scheiner hedder han. Anders, der gør klar til at sparke. Carlo Weiss træder på bolden. Ja, så kommer Langers, men langt over. Seks minutter skal vi holde endnu. Men absolut ikke nogen stor dansk indsats. Let's watch this dance with the number 10, Danny Reiter, Kati Marais and Romain Schreiber. Fjerrøntet. Bastrup. Hvad er det? Angrebet voldsomt, og der er et stykke frispark. Lauritsen. Godt inden om til Berggren.
er for langt til Bastrup. Søren Lerby. Bastrup og Berggren er inde på midten. Det bliver Berggren. John Lauritsen. Bastrup, Lauritsen. Ah, glimrende kombination mellem John Lauritsen og Lars Bastrup her. Og jeg synes egentlig, at John Lauritsen havde fortjent, at bolden gik i nettet. Det havde været et flot punktum for en strålende indsats af den kun 23 år gamle spiller fra Espanyol i Spanien. Det er kun hans femte landskamp. Men i hvert fald ikke hans sidste. Her igen John Lauritsen. Jesper Olsen. Og så redder John Lauritsen skæren igen. Jesper har absolut ikke tur i noget som helst. Og der råbes efter ham, og nu vil have Sepp Piontek her, at Morten Donnerup gør sig klar. Der er ingen tvivl om, han er meget utilfreds med Jesper Olsen. Det er Lars Bastrup. Jesper Olsen. Bastrup. Små 3 minutter mangler der. Men det lader til, at Morten Donnerup lige akkurat kan nå at komme ind og få sin tredje landskamp. Bolden skal først lige ud af spil. Det er Ole Rasmussen. Berggren. Ole Rasmussen, Berggren. I venstre side. Godt taklet af Morten Olsen. Ja, så laver Jesper Olsen frispark. Og så bliver det, hvis ellers dommeren kigger ud på linjevogteren, ja det gør han, så bliver det Morten Donnerups tur her med nummer 15. Og han erstatter nummer 9. Jesper Olsen. Der må siges at være kommet ned på jorden igen efter sin flotte indsats mod England for halvanden måned siden. Ikke hans dag i dag. Og Morten Donnerup fra AGF. En af dem, der har været turen gennem, også på ungdomslandshold. Carlo Weiss. Uha, Ole Kvist. Ja, det er lige før i sådan en situation, det er bedre at lade bolden går ud over baglinjen. Men i hvert fald hjørnespark. Det er Morten Donnerup, der kæmper derovre. Der mangler godt et halvt minut. Det er rundt ved et befriende spark. Og målmanden er helt ude. Midt på en banehalvdel. Der er farligt spil mod Morten Donnerup. Udmærket, så er det Bastrup ind på midten. Berggren. Ja. 15 sekunder mangler der. Søren Lerby, Morten Olsen, Morten Donnerup, John Lauritsen, Ivan Nielsen, pas du på. Per Rønved. Berggren. Og så må Ole Rasmussen indkast. Der er tiden udløbet på mit stopur. Langers.
Scheidler. Halv minut over tiden. Udmærket kæmpet Ivan Nielsen. Og så lyder slutsignalet. Danmark har besejret Luxembourg med 2-1 i sin anden kamp i gruppe 3 i kampen om Europamesterskabet i fodbold, og kan dermed starte med 3 point, når man den 27. april skal møde Grækenland i Københavns Idrætspark. Men absolut ikke nogen stor dansk præstation. Vi kan dog glæde os over de 2 point, og så glæde os over en stor præstation af midtbanespilleren John Lauritsen. Og med kendsgerningerne siger vi farvel og tak her fra Luxembourg.